Endnu Show. Alle Endnu Show аллартиппоq isiginnaarluarina. Ullumikkut arna inuusuttoq ilisarittuttussaaruarput tassa nukapiskoo ilisarittikkumaarparput aammalu qiyaamisaarnalaartumik quuyassuarnermul tungnasumik takusaqalaarumaarpugut. Testravnik ukiulik nukapiskoo isersimasorivarput maani nukatamassa. Nuka qallunaatut oqaaseqarmat oqaasiikalaallusut nutsertassavagut. Tassa oqaatigisinnaavara nukappiaraalluni inungorpoq peroriartornermanil tas arnarpaluttuaannarnikuulluni 23 missaan ukioqarluni misigisimalerpoq angutaasussaanani kisiall arnaasussaalluni suliaritinnikkul tastaanna angorusuttoruussuuaa massakkul aam anguniarlugu nuka immaasiullarm imminut ilisaritilaarui. Jeg hedder Nuka, og jeg er født i Gällivare i Lapland. Jeg kommer fra Nuuk og opvokset her, og har mine forældre, som både er dansk og er grønlændere. Til daglig så arbejder jeg med film og tv og inden for kultur, med musik og ja, alt sådan noget. Kort forklaring. Ja. Tas 23 missaan ukioqarlutit misigisimalerputit angutaasussaana. Taan oqaluttuarilaarsinnaami. Ja, altså det startede med, at det hele fra dengang, og da jeg var ude og skulle optræde, og hele den der proces der, så var det ligesom den vej, jeg ligesom fandt ud af, at jeg var ligesom en kvinde. Altså det var ikke en karakter, men det var ligesom sådan, jeg var født. Og den vej fandt jeg ud af, måske lidt sent, men det er også fordi, jeg bare ikke haft tid eller fokus på min egen vej, fordi jeg har haft så meget at skulle tænke på. Så det var der, jeg ligesom, det er mig. Så det var ligesom starten på hele den proces nu. Ja. Tas aamma nukapsiorna inuimmini tas CPR-normumini kingulliisisamat taakkisitsisit allangortippai tas imaakkamiuna arnat inuian CPR-normuan kingulliisisamat tuumik agguarneqarsinnaasaramik soorl 82 taamaaliorlut taa angutit qallunaataastaanерартарта uliital tas imaap kisitsisit 1357 taamaattaramik taanukap iluatsippaa arnatut kisitsisit taakkua sisamangorni aqanoq tuumik taakkua arnatut kingulliit kisitsiseqalernissani qano iluatsikkakku. Jamen det var dejligt, og det er ligesom altså hele den proces med det, og det var ligesom at man skal søge til CPR-administrationen i Danmark, og så er der nogle papirer, man skal fylde ud, men så også bare helt sort på hvidt, hvorfor er det, man vil. Og der var jeg jo bare nødt til at skrive, som det var, at jeg havde fået til nyt navn, og hvordan med operationer og alt sådan noget. Altså, skal du i pap? Og så sendte jeg det ind, og så går der så 6 måneder med en behandlingstid, og i den tid kan man så fortryde, hvis det er det, ikke? Og så skal man så genbekræfte derefter de 6 måneder, og så kan man få ja eller nej. Og thank God for, at jeg fik mit ja. Tas imaappoq pisortatigoortumik nuka arnatut allaqqavoq massakkut. Hvordan føles det så, qanu misigisimaanarpa, da du fik ja? Das akuerisaga. Jamen det var sådan helt mærkeligt, fordi den proces der, fordi de 6 måneder var gået, og så havde jeg så kontaktet dem, først per mail, og så havde jeg ikke hørt noget. Ringede jeg dem op, og så gik de så igennem de mails, de har fået for 6 måneder siden, og der kunne de så se, at de ikke har fået nogen mail. Så det hele var lidt sådan
mærkeligt, og jeg tænkte, nå, skal jeg så forfra igen, og alt det der, men så heldigvis så kunne jeg så gå ind, tage screenshot og alt det her, da de mail, jeg sendte for dengang, så sendte jeg dem så, og så sagde de så, okay, jamen det er fint. Og så var jeg sådan, har jeg så fået det, eller? Nå, ja, det har du. Og så var jeg sådan, okay, kan I ikke være lidt menneskelig, og så sige tillykke, eller et eller andet, ikke? Så, nå ja, selvfølgelig, ja. Undskyld og tillykke. Så den var ligesom på plads, og det var dejligt, men det var sådan helt op- og nedtur der, ikke? Men det var rigtig dejligt. Tes nuka siunertariva suliaratinnermikkut aama arnangornissani taanal erngiinnaq tikikkumaarparput siullermik qiyaamisarnalaartumik isiginnagaqalaassaagut. Hallo. Hej. Ja, Marliona. Biffissaqarpit oqaloqatiginissamut. Iastorrak tassulifinniittunga malussartaramaana eqqumiittumik арлаатигут паасиниакумисаарусуттунга арлаан соқарнерсоқ. Yes, torrak. Qanarussaaq. Bye bye. Ja. Аллерсарпарма. Мисигисақартаравит. Qamaniun majuartarfinni аммукараангама ималун qummukaраангама оқимаатторуйуссаарми сигисақартарамам соорл аллаангиннам анернера аллангортоқ илуаатторуйуссуарм суттамаам оқимаассиллуни Георсинаанерлут паасиниассавара. Малуиниалаариарлугу. Ja. Малуисиннаавара нуккик аннақ кангими ассунукиттувоқ кангимииттарпоқ персиниаралуассавара наа ассунукиттугами арторпара наа уарторпара аллами киортиссарсиортаақассаат наамнукиттуаллааруйуссуарпу уаннут аюусаарпунга Ersina. Tes nuka piskoopulaartorivarput nuka piaraallun inungorpoq kisiannil tes arnatut misigisimagami arnangornissani anguniarpaa nuka immaasiullerm arnangorusulernerit oqaluttuaralaartuugukku. Altså, det er jo ikke så meget mål. Altså, det var jo ligesom bare... Nå, det er bare sådan, det er. Altså, det er simpelthen. Og så må man ligesom ud fra det skulle handle. For at skulle få det bedre med sig selv og få ligesom... Ja. Og ligesom skabe sin egen identitet ud fra det, og ligesom... Jamen, det er jo bare sådan, det er, altså, der er jo ikke så meget i det som sådan. Altså, det er jo mere... Skulle finde ud af, hvad er det, man skal gøre.
for at kunne leve Ja. som en kvinde, fordi man er født i en forkert krop. Så under millernerpat, hvad er udfordringerne? Udfordringerne lige pt. Har været altså hele det der med, at man ikke kan få hormonerne i Grønland. Man kan nok godt, men ifølge hele Sundhedsstyrelsen og alt det der, så er det bare ikke mulighed for det. Og hele det der med, altså processen med at skulle få en kønsskifteoperation i Grønland eller via Grønland til det danske system, den er helt... Der er ikke noget hjælp at få. Man kommer til en psykolog, som er en normal proces for at kunne komme videre i det her system og på venteliste. Det kan man bare ikke. Altså, jeg er ikke den eneste, der har fået et svar, som lyder således, at så må du flytte din adresse til Danmark, hvis det er det. Vi kan ikke gøre mere herfra. Jeg har talt med mange indtil nu, som har det her ønske også bare om at skulle få hormoner eller hvad det er, ikke? Som ikke ved, hvad de skal gøre, fordi der er ikke noget hjælp at få. Så det er nogle af de udfordringer, der er. Men helt basic, så er det jo bare også hormonerne, som man kører op og ned, ikke? Og så har man nogle dage, hvor man føler sig lidt gravid og alt det der, ikke? Men ellers så... Des nuka isartagartorpoq hormonitalinnik. Des imaapoq tima isartaktaakkuа igaangamigit tima arnarpaluttungoriartortarluni. Der imaapoq nammin akilernikuuati taakkua isartak. Du betaler selv for de der hormoner. Men hvordan reagerer dit krop på det? Timi viqanor qisuaria tigisarpaatak isartak. Jamen det har også været en proces for sig selv. Altså det er jo ikke bare ens personlige jeg. Altså jeg har fået en helt ny personlig jeg, selvom jeg er den samme, men jeg har fået en helt ny, som ikke kun folk skal lære at kende, men også jeg selv. Jeg har fået mange mere grænser, men min krop, altså jeg har gået 2 tøjstørrelser ned fra den her krop, som har sat sig heldigvis på lår og på numse. Så det er jo fint og dejligt at kunne se, at man har fået former fra den vinkel af. Så det er jo bare det på grund af piller, som er jo helt vildt at se. Altså dit krop har ændret sig rigtig meget. Ja, også bare min... at nu jeg var sådan helt åben, men også bare, altså dem her, altså der er jo gået op 2 skåle, og det er jo bare på piller. Det er da helt vildt. Jamen det er helt vildt at se, og det er jo bare på få år, ikke også, hvor det bare har ændret sig. Og jeg kan sagtens huske, da jeg var i Nordgrønland, hvor jeg sådan fandt ud af, fordi jeg havde så ondt jo, og det hele, og det kørte og alt muligt. Og der var jeg ude på turné, og jeg havde været i USA, og så kom jeg så på turné her, og jeg havde ondt og sådan noget, men jeg kunne jo ikke tage til lægen, fordi vi havde så travlt. Så det var først, da vi så kom til Nordgrønland efter en måned, at jeg så tog forbi lægen, fordi jeg havde så ondt, og jeg troede, jeg havde fået, jeg ved ikke, et eller andet. Hvor havde du ondt? I mine bryster. Men så fandt jeg jo så ud af, at det er på grund af, at jeg havde fået vokseværk, og det var poppet ud, og alt det her. Ja. Så det var ligesom en eller anden teenager. Og det var lidt mærkeligt, men det var sjovt, men samtidig så var jeg jo helt alene og begyndte at tude og alt sådan noget. Så det er en proces, som ligesom siger spar 2 nogle gange, men det er det hele værd. Ranigisani, der bliver så sådan ret. Bliver du støttet af dine nærmeste? Ja, altså der er mange, der støtter både familie og venner og mine veninder og
Så de bakker op i det, og så er der jo også bare nogle gange, hvor de kan blive lidt irriteret, fordi man jo nogle gange har nogle dårlige dage, ikke? Fordi ens hormoner jo bare kører, ikke? Men altså sådan er det jo, altså. Men jo, de er der. Ja. Hvis sengerne, Altså. bliver du også meget rørt, som en kvinde gør, eller? Ja, det er forfærdeligt, fordi så har jeg sådan nogle... Altså, fordi jeg er den person, som ikke sådan normalt vil vise sådan følelser eller tude. Normalt. Men jeg har siddet for eksempel på Jean Porn, ikke? Fordi så er der et eller andet mad, man sådan måske har trængt til. Men man har ikke fundet ud af, hvad det er. Og så sidder man på Jean Porn den ene dag, og så begyndte jeg bare at tude. Og det har sket 2 gange. Altså, det er mærkeligt, fordi man kan ikke styre det. Så sidder man bare og tuder, ikke? Og folk tænker, hvad fanden sker der, ikke? Men det er jo sådan, det er. Ja. Og det er jo sådan, man må leve efter. Altså de regler, ikke? Des onginaq suliaritinnisset ilaatu eqqartulaassaarput массаккуллу руяссуарнэрмутунгасамик такусақалаассаа. Ja, du sagde jo, Erik Jensen siger måske, at der er så ret så meget. Siwa partine qamnuunikuunga. Så. Du stok Facebook gik quniat saam 50.000 kroner dingan. Okay. Hvor enaqi, illersartuannassаа taan iPhone unammistisaam. iPhone sorlu. iPhone jo. Toriungi puatasus. Partim altusittisaami. Agittu agittu tas lumina. Kaunia Erik Jensen naakaarsinnaangit. Tavamme. Og raferi til rinissavuttiisin skuuteritartittigut. Sinoffinsua. Qa. Husi faderiq. Pausan. Wan faderiq usulaqpun. Kisa suleffik nuan. Nå, utleeqqassaag. Taakkuliaasit tasnuka Pisgård pulaartorivarput nuka piaralluni inungorpoq kisiannil tas arnangorusulluni nuka tas arnanngornissat illaam suliaritinnikkut anguniarpat tamanna qaruupiviusungornissaa naatsorsuutigiviu. Altså, det kommer til at så køre over 2 omgange. Og den første skulle ellers have været her i juli sidste år, men på grund af corona, så har vi så forlænget den. Også på grund af, at jeg har mit filmhold, som er på, og det er ligesom over 2 omgange, som ligesom første del er jo så delt ind, fordi der er også et eller andet facial team, hvor de går ind og kan lave nogle ting med mit ansigt, så det bliver mere feminin. Samtidig med det, så under samme operation, så skal jeg have mine implantater sat ind. Så er det første operation, og så dernæst, så er det down there. Og det er ligesom over de 2 omgange. Så jeg håber, når corona har lagt sig, og der ligesom er noget mere sigtbarhed, at man ligesom kan gå igennem det i en normal proces, ikke? Uden alt muligt. Fordi det er både mit filmhold fra Danmark, og det er min læge fra Portland i USA, som skal med, og så er det mig. Og så det hele det er sådan noget koordinering og finde ud af, og hvordan det vil ledes. Og man kan jo ikke sådan rigtig sige noget på grund af corona. Og desuden skal man også sætte ind, fordi der er jo en venteliste på cirka 2 år. Men de har været så søde, fordi jeg er fra Grønland. Og så ligesom sagt,
at jeg bare skal sige til, når der er tid. Ja. Øhm, Spændende. og så, Des ikke lemmen agilert du kommer til at selv betale for det. Er det dyrt? det er dyrt. Kan du sige, hvor meget cirka? En normal den proces, altså bare operationerne i sig selv og hele kønsskiftet, det kommer til at koste cirka 500.000 ish. Okay. Ja. Så du har selv samlet penge og sådan noget? Ja, der er sådan alt muligt. Ja. Men held og lykke med det, tak. Men hvad er dine fremtidsplaner? Siger du eksempel så til super. Ja, fremtidsplaner, det er forhåbentlig stifte en familie, og altså nu er jeg også bare nået dertil, at jeg har fået mere ro på, og jeg er faldet mere til ro, end altså, hvad jeg var for 3 år siden. Og jeg laver stadig det samme, og der er run på med arbejde og sådan noget, men i mit private liv, så har jeg fået mere ro på, og jeg kan se mere sådan fremtid inden for det at skulle stifte en familie, ikke? Og så må vi se, hvad der ellers sker. Inusuttunum soorlu mailittu ilittu inissisimassunut qana oqariartuuteqarusuppit. Jeg tænker på de unge måske, der har det samme situation som dig. Hvad er dit budskab til dem? Altså hvad enten om det er, at man føler, at man er født i en forkert krop, eller om man ligesom har et behov for en uddannelse, som man ikke kan få, eller hvad er det nu end er, som man ikke har mulighed eller ressourcer for her. Så er det ligesom, jeg synes, at man skal kæmpe for det, fordi i sidste ende, så er det ikke bare en selv, men det er ligesom, det spreder ligesom ud til befolkningen, som også giver forhåbninger, og forhåbentlig åbner op nogle døre for andre også, for det man ligesom brænder for, eller for det man vil. Ja. Nuka Bisgaard, vi siger mange tak, fordi du kan besøge os. Nuka Ruttavigarput, Rønner Bolarsen Nærgavit. Ayungin Narbam Kisapatit, og held og lykke med det hele. Inusio Ullemek Amma. Nama signalisarput Rønner Isigin Narassi. Qaamallu Facebookem Ruppernerarpu Amma. Inusio Instagramerarpugut, TikTokerarlu talu. Pingasungarnik unnukkut arfin pingasunut Isigin Naaqaniaras.